Tag 3 dybe vejrtrækninger. Helt ned i din mave. Og pust ud langt og grundigt. Slap af dit ansigt. Og lad dine skuldre falde ned mod gulvet. Og slap af i din mave. For hver udånding mærker du, hvordan roen spreder sig ud i hele din krop. Om lidt vil jeg stille dig nogle spørgsmål, og du skal bare mærke efter, hvad der egentlig sker i dig, og hvilke svar der dukker op. Hvordan har du det egentlig i dag? Hvad tænker du lige nu? Hvad mærker du? Og hvilke følelser dukker op inde i dig? Hvilke forventninger har du til dig selv og til julen? Er der nogle af de forventninger, som presser dig, eller på anden måde er uhensigtsmæssige for dig at have? Hvis du nu prøver at sætte dig fri af alle pligter og traditioner, så du har helt frie hænder til at skabe den juleferie, du ønsker dig. Hvordan vil du så helst skabe en rigtig glad juletid i år? Hvad er mindre vigtigt? Hvad er egentlig det allervigtigste for, at det bliver en glad og god jul for dig og dit barn? Hvad kan du med fordel give slip på, for at give mere plads til det vigtigste for dig og dit barn? Lyt til det svar, der dukker op. Og når du er klar, så vender du langsomt tilbage til dagligdagen igen.